Nu ved vi, at vores hund kigger på vores hænder. Det ved vi. Du behøver ikke sige noget. Sig bare. Gør bare hver gang. Sæt mig nu. Good dog. Jeg går fast i mit hjælp. Hvor er jeg? Og det her, det er jo ikke sådan noget fancy. Det er jo ikke, fordi jeg nu er halleluja, hva'? Sådan ser det jo altid ud, når man står sådan her, ikke? Ja, ja. Nej, det kommer man ikke i kirken, skal. Nej, det tror jeg ikke. Hvor er jeg? Så er det længe siden, du er ved. Ej, det kan også. Det kunne være, at jeg skulle komme til drive-in noget oftere. Nå, men for lige at vi alle sammen tager den, så skal I alle sammen gøre. Så skal I alle sammen gøre, som jeg siger. Er vi enige? Ja. Ja. Gå ned på knæ. Og rejse os op. Vi folder vores hænder. Der er ikke mange, der folder sine hænder her. Jo, der er det. Er det ikke? Godt så. Hvor vil jeg hen med det her? Ja, det siger bare god mening. Hvordan tror du, vores hunde det lærer? Ja, det er præcis. På nøjagtig samme måde, som I lærer. Ja. Så er ikke de visuelle. Jeg sagde til jer, at I skal gøre, som jeg siger. Men det gør I jo ikke. I gør, som jeg gør. Det er bare, sådan er det bare. Og man kan ikke lade være, man hopper på den. Det er bare to øvelser, ikke? Ned og op, og så folde hænderne. Men I gør det, jeg gør. Og det skal I bare huske, det gør jeres hund også. Og derfor skal I bruge jeres kropsprog vanvittigt meget. Som I. Så når vi gør sådan her, det betyder kraft for mig selv. På den gode måde. Og så, prøv at sige, hvad gør jeg? Jeg står bare sådan her. Jeg går fandme også ned i knæet, kan jeg se det? Det ser min hund. Prøv at blive med det, det er interessant, fordi det er indlæring, det er fase 1, hvor det er, at hvor vi er henne i, at så fase 1 er jo altid indlæring, ikke? Fase 2 og 3, det er jo, når vi går videre med noget nære robo. Men der er vi jo henne i, at der er vi jo nødt til at fange dem. Og jo yngre de er, og jo mindre trænet de er, jo mere krop skal vi have på. Altså, og når jeg siger for eksempel, at det er, at vi skal gå i øvelse 4, og I skal bruge store bogstaver, så er det ikke, fordi I skal ro højt. Så er det fordi, når vi skal lave den her nede, ja, behøver man ikke flytte sig. Når man skal tale med et stort bogstav, så gør du, fordi at vi skal ned, og så skal hunden trykke på hånden, ikke? På en target. Ikke? Så siger jeg, gå væk fra hunden, og hele det her hunden, det er et stort bogstav. Det her er en lille bogstav. Den her forsvinder i min silhuette. Kan I se det? Det er ikke den utrænede hund. Ser ikke det her. Så hjælper vi den lige med, at den godt kan se den herude. Giver det mening? I takt med, at din hund bliver dybt. Det er jo ikke, fordi du skal gå ind på rådspladsen sådan der. Det er ikke det, den skal ende med. Men så skal vi jo få vores hund til. Jamen, vi laver ikke noget skade. Ja. Jamen, det kan jeg virkelig godt lide. Kom og tryk på den der. Men der kan vi jo også måle, hvor dygtig er du. Er hunden blevet med os? Fordi så ryger den længere og længere ind, når vi gør de her ting. Og så den kan også sende den her bagved, ikke? Det er også nemt. Men til sidst, så kommer den jo bare herind og siger, nu har jeg set den der. Nu ved vi, at vores hund kigger på vores hænder. Det ved vi. Du behøver ikke sige noget. Sig bare. Gør bare hver gang. Så din hund gør det, du gør, ikke? Det har været hyggeligt. Yeah, you know.